Jeg fik en tanke for et par dage siden om, at jeg ville fortælle lidt omkring offerrollen og hvad det egentlig er. Og siden da, der har mine tanker kredset en del om det. Jeg har mediteret på det her til morgen og fået en masse spontane indfald og tanker omkring det. Jeg har haft fordybet mig i det faktisk. Offerrollen, det er noget, sådan, som jeg oplever det, når mange af os hører det, så bliver vi faktisk sådan lidt provokeret af det. Om hun er også bare sådan et offer, eller han er, så bliver vi sådan lidt arrogante faktisk, men i vores tanker omkring andre mennesker, hvis de har lidt selvmedlidenhed. Men fakta er egentlig, det som jeg oplever ved mange mennesker, det er, at vi er jo alle sammen til tider i en offerrolle. Og det er vi faktisk lige så snart vi fortæller en historie om noget, som er sket en gang, og derfor er vi på en bestemt måde. Så er vi egentlig i en form for offerrolle. Måske ikke så voldsomt, men alligevel, altså ligesom om, at fordi noget er sket med os en gang, at så er vi sådan på en bestemt måde i dag. Og der kan helt sikkert være sket, og det er jo ofte tilbage i vores barndom, at der er nogle historier, der hænger fast der. Og de kan jo så helt sikkert være voldsomme og forfærdelige. Og det er heller ikke fordi, vi bare sådan kan give slip på dem og så sige, at så er det ikke sket. Det er ikke fordi, vi skal lukke øjnene for det, at det er sket. Men vi skal på en måde øve os i at komme videre. Hvis vi vil leve et godt liv, vel at mærke. Hvis vi vil leve med motivation og med gejst og med passion og lyst til livet. Og gøre nogle af alle de ting, vi har lyst til, uden at have alt for mange falske begrænsninger for os selv. Noget af det, vi kan gøre for at begynde at frigøre os fra de her historier her, det er faktisk for det første at begynde at fortælle vores egen historie. Måske bare højt for os selv, når vi er ude og gå en tur. Og så lige så langsomt, så begynder at ændre vores ord omkring det. Fordi vores tanker og vores ord omkring det, der er sket engang, er faktisk mega vigtige og meget, meget kraftfulde. Så det handler faktisk om, at vi kan sætte nogle andre ord på det, der er sket med os. Jeg har sådan et eksempel fra mit eget liv. Jeg har en historie om min far. Jeg kan fortælle den i offerrollen, som jeg har gjort. Altså, den frigørelse fra den historie har jo taget meget det meste af mit liv at komme dertil. Men sådan som jeg fortalte den i gamle dage, nu fortæller jeg den i nutid, fordi han lever ikke længere, men så er det mest kraftfuldt og mest nærværende lige nu. For når vi fortæller vores historie, så er det som om, at det er lige nu. Vores krop kender ikke forskellen. Min far, han er alkoholiker. Og han har svigtet mig. Han svigter mig gang på gang og gør mig så ked af det. Han har forladt mig og min lillebror og min mor for at leve et liv i et voldsomt alkoholmisbrug. Og han drikker sig selv ihjel. Og han har skubber alle væk, han elsker. Og han har gjort mig fortræd mere end en gang. Følelsesmæssigt. Det er den gamle historie. Det er den, hvor jeg var i offerrollen, og hvor jeg klart nok tænker jeg, at man er ked af det, men jeg havde ikke lyst til at blive hængende der. Lad mig sige det sådan. Ikke at vi ikke kan. Men langsomt er jeg begyndt at fortælle en ny historie. Med nogle andre. Det er den samme historie, men det er med nogle andre ord. Nu er min historie. Min far har det rigtig svært. Og han drukner sine sorger og sin manglende selvværd med alkohol. Han formår ikke at finde balancen i sit liv. Og han skubber alle væk, han elsker. Og kommer uforvarende faktisk til at gøre folk kede af det og fortræde. Du kan godt høre forskellen på de to historier. Hvor den sidste den er meget mere funderet i indsigt og accept og klarhed på, hvad der har været sket. Og den ændring kommer ikke bare sådan fra en dag til den anden.
Men vi kan faktisk starte med at begynde at fortælle de her små historier på en anden måde. Bruge nogle andre ord. Og det er svært. Fordi der er faktisk noget med, at nogle gange, hvis vi har været udsat for noget voldsomt, traumatisk, overgreb eller vold eller noget i den dur, så bliver det på en måde til en del af vores identitet. Så kender vi slet ikke os selv uden det. Og der kan det faktisk næsten være mere smertefuldt på en eller anden måde at skulle kunne give slip på det, på historien, frem for at give os selv en ny historie. Så vil vi hellere holde fast, fordi det andet bliver på en måde for usikkert og for farligt for vores ego. Men jeg vil invitere dig til at prøve at begynde at lave en ny historie om det du har brug for. Og selvfølgelig, hvis kan der være nogle ting, som virkelig er mere voldsomme end bare sådan lige. Og så skal du selvfølgelig opsøge en god terapeut, eller en coach, eller en psykolog. Hvad du nu har tiltro til, kan hjælpe dig. Det er jo sådan lige ganske kort omkring det at være i en offermentalitet. Og jeg har sikkert glemt et eller andet, jeg havde tænkt, inden jeg ville sige, eller ville fortælle om. Men hvis der er noget, du gerne vil vide fra mig af, så stil mig endelig et spørgsmål i kommentarerne, og så skal jeg nok svare på det, så godt jeg kan. Så vil jeg ønske dig en rigtig dejlig dag.